For 20 år siden bliver pigen Sunisara født på et hospital i det nordlige Thailand. Få dage efter fødslen bliver hun forladt af sin mor. Nu har hun skrevet til Sporløs for at få hjælp til at finde hende. Jeg har aftalt at mødes med Simone og hendes forældre, Lotte og Bjarne, i Københavns Lufthavn. De har en helt særlig ting, de gerne vil give hende med på rejsen. Hvad er det? Det er et brev. Hvis du finder din tegnens mor eller noget familie, som du kan få. Nej, hvor fint. Mange tak. Rigtig gode. Vi har skrevet et brev, som vi har givet Simone med, hvis hun finder hendes biologiske familie, for at fortælle, hvor taknemmelige vi er for at have haft Simone som datter, og hvor meget den her rejse betyder for Simone, og det betyder noget for hende at få en forklaring, og hvor meget hun har tænkt på hendes thailandske familie i alle årene. Jeg har altid tænkt på, at jeg gerne vil finde min mor. Det har altid været en barndomsdrøm. Det er altid noget, at jeg har haft brug for. Der er så mange spørgsmål, som jeg har brug for at få svar på. Der er så meget som mit hoved. Det giver en masse tankemylder. I dag hedder Sunisa Simone. Hun er vokset op lidt uden for Roskilde. Hos sine danske forældre, Lotte og Bjarne, storbror Mark og lillebror Niklas, der også er adopteret fra Thailand. Jeg har altid haft et godt liv, og så har jeg været her i Danmark og haft det sådan lidt svært med min adoption, men ellers så er jeg en meget tilfreds pige. Jeg vil lige vise jer lidt rundt. Her vil Leica. Hej Leica. Jeg tror, at min far og min lillebror er herude. Det var knallert. Og så nøgen på. Hej. Hej. Hej så. Hvad laver I? Han sidder lige oppe på sin scooter. Lige fået en ny scooter? Ja. Det er min adoptiv lillebror, det her. Og han er også fra Thailand. Går du på efterskole? Hvorhen? Går noget nyt sted. Siger min mor er her. Hej mor. Hej Simon. Hvad laver du? Jeg er i gang med flæskesteg. Nå. Så vi kan få lidt aftensmad. Ej, hvor lækkert. Det er, at jeg er adopteret. Det har helt klart en stor betydning for, hvordan jeg er i dag. Og hvad jeg har gået igennem mit liv. Hospitalet, hvor Simone kom til verden, ligger i byen Nakhon Sawan, der ligger 250 km nord for Bangkok. Det fremgår ikke af papirerne, hvorfor hun blev forladt af sin mor, kun 2 dage gammel. Hvorfor gjorde hun det? Jeg har altid haft det her med, at min mor, hun er nok ikke, synes jeg var god nok, og der må være en grund til, hun har givet mig væk. Simone får en hård start på livet. Af hendes journal fremgår det, at hun ved fødslen er undervægtig, og at hun lider af astma og bronkitis. 6 måneder gammel bliver hun udskrevet og overført til et børnehjem i Bangkok. Hun er 1 år og 4 måneder, da Lotte og Bjarne henter hende til Danmark. Vi havde købt dyrt videokamera, og jeg havde lovet, at jeg skulle nok filme. Men det kunne jeg slet ikke, da jeg kom derud, fordi at, jeg rystede over det hele. Vi kom ind på børnehjemmet, og de sad og spiste middagsmad ved et langt bord. Og så fik vi pænt lov til at stå og vente på, at de spiste færdigt. Lotte? Så er du solgt. Jeg fik hende i armene, og hun så meget stram ud i ansigtet. Hun græd ikke, men hun så meget forskrækket ud. Og så fik vi lov til at gå ind på et kontor, hvor vi så havde en lille rød kuffert. Og nu sidder mor og Sunisa og hygger sig. Hun er bare så stille og så dejlig indtil videre. Det var fantastisk. Min opvækst i Danmark, den har altid været meget glad. Jeg har altid haft meget omsorg omkring mig. Min opvækst, den har altid handlet om, at jeg faktisk har, at man er bevidst om, at man er adopteret. Ikke at det har været nogen forskelsbehandling, men det har bare været en del af
min opvækst og mit liv. Hun har savnet rigtig meget at have nogen at spejle sig i udseendemæssigt. Som har gjort nok også, at hun har følt sig lidt alene og lidt anderledes. Når jeg er hjemme hos mine veninder, og jeg ser dem med deres moder, så ser jeg to personer. Og alligevel den samme. Bare i to forskellige aldre. Og der er alligevel en anden forståelse, der er en anden tilknytning til hinanden i forhold til min mor og jeg. Hvor at vi er tilknyttet, men det er ikke på samme måde, synes jeg. Simone har gået lidt stille med den, så på den måde har det nok fyldt mere i hende end noget af det, end vi har vidst. Det her savn, det gør os bare, at det gør virkelig ondt, fordi det er jo et eller andet sted en kvinde, som jeg ikke kender, men alligevel så føles det alligevel så stærkt om, at der er en anden, der ligesom har skabt mig, og det der er en, der er ligesom mig et sted. Af Simones papirer fremgår det, at myndighederne ikke kunne finde hendes mor, da de skulle bruge hendes tilladelse til adoptionen. Hun var ikke at finde på den adresse, som var opgivet i fødselsregistreringen, og ingen vidste, hvor hun var. Det eneste, vi har at gå efter, er derfor Simones biologiske mors navn, Titima Hansemær. Efter at have fløjet i 11 timer, er vi fremme i Thailands hovedstad Bangkok. Vi begynder eftersøgningen af Simones mor med det samme. I Bangkok bor der over 9 millioner mennesker, og storbyen er kendt for at være et af de mest populære turistmål i Sydøstasien. Vi har aftalt at mødes med vores tolk Dao, der tidligere har hjulpet sporløs. Vi begynder vores eftersøgning på folkeregistret. Hej Dao. Hej. I'm Ditte. Nice to meet you. Nice to meet you too. And this is Simone. Hi. Som noget nyt er samtlige registre blevet digitaliseret i Thailand, så hvis der findes oplysninger om Simones mor, bør vi kunne finde dem her. Familiemedlemmer skal dog møde personligt op for at få udleveret de personfølsomme oplysninger. Yeah? What did you? Yeah, she asked for are we come for a make a copy of the house register or finding some people? Yes, exactly. Yes. Look on it. So we just take a seat? Yeah. And wait until number 41. Okay, some of us set us another win. Oi. Nej, det var nummer 60. Det var ikke... Er du det? Ja. Så nummer 41? Ja. It's over here? Okay. Samadika. Thank you. My name is Peter. I'm from Danish Television. This is Simone. We are looking for Simone's biological mother. And we have a name, and we would really like for you to look her up. Her name is Titima Hansemær. Det viser sig, at Simones mor heldigvis er registreret i det nye digitale register, men det er under et andet navn end det, der står i Simones adoptionspapirer. Titiya? In this... This name? Titima? But if we refer to original one, that's original this one, one. Yeah. This one is a correct one. So din mors navn er ikke Titima. Det i hvert fald det der står på din fødselsattest, der er det Titia. Okay. Men så giver det jo lidt mening, at det hun er noget. Så hedder hun også noget andet, end det vi troede, hun hed. So do you want the print out or something? Oh, yes, please. Very much. You would really like the print out. Yes.
I was wondering, her age when she gave birth was 33, so she must be around 52 years old. 52 years old now? Ja. Så det stemmer? Ja. Så hun er 52, og du er 19? Ja. Ja. Can you help us with where the address is in Thailand? Ja. Ja. So we are in this area? Yes, yes, this area. The land famer. Men i den anden ende af landet. Ja. Ja, der var mange informationer. Det, at min mor hun er et helt andet sted, end jeg faktisk har regnet med, det kan faktisk godt gøre mig en lille smule irriteret, fordi der er noget af det, der ikke giver mening. Altså, det får mig selvfølgelig til at tænke, at amen, der må være en grund til, at hun har givet en anden adresse, hvor de ikke fandt hende, og der må være en grund til, at hun er et helt andet sted, end hvor det var, jeg blev født, og hvad er det, hun prøver at skjule. Så der er meget, som jeg virkelig har lyst til at få svar på nu. Med de oplysninger, vi fik på Folkeregistret i går, hvor det fremgik, at Simones mors navn ikke er Titima Hansamer, men Titiya Hansamer, begiver vi os nu 450 km nordøst på til Borajam, som er det sted, hvor Simones biologiske mor senest er registreret. Det var en lettelse at finde hende derinde. Men det er selvfølgelig også stadig lidt nervepirrende, når man ikke ved, om hun er alligevel ej. Men hun var der, det er nok det bedste i det hele, at jeg ved, hun er altså. Jamen, så lad os se, om vi kan få noget at drikke her. Ja. Ej, hvor ser det lækkert ud. Ej. Der er også meget, man ikke ved, hvad er, ikke? Ej, den er godt nok stor, den der. Er den er vild, ikke? Det var helt sindssygt, det der. Hold da op. You have a coconut? Ah, yes, yes, to drink. Can you... Okay. Yes? I want a sugar. Det er det. Og så er der også kokos, altså almindelig kokos. Ja, der er sådan en lille bitte smule kokoskød rundt om. Nu er der gang med. Ej, der fungerer. Ej, det er faktisk meget lækkert. Er det ikke lækkert? Det er faktisk meget lækkert. Borajam er et landbrugsområde, hvor der hovedsageligt dyrkes ris. Det er en fattig provins, og størstedelen af befolkningen har ingen uddannelse. Kontrasten til storbyen Bangkok er meget stor her. And what about if Simone had grown up here? What kind of life would she have had? She probably like a low education, like for finish primary school and get married and get babies very soon, 16, 17, around that years. Yeah. Det viser også bare, at altså når jeg hører, hvad jeg kunne have været udsat for, så er jeg jo taknemmelig over, at jeg har kommet til Danmark. Og alle de ting, som man nok ikke går over og tænker så meget over i dagligdagen, at man skal være taknemmelig for faktisk. Det er blevet aften, da vi ankommer til Borajam, der betyder lykkens by. Vi tjekker ind på hotellet og ser frem til en god nats søvn, så vi kan være friske fra morgenstunden, når vi skal ud og lede efter adressen. Jeg er lidt nervøs for, at hun faktisk måske et eller andet sted ikke vil se mig. Men det er nok mere, fordi at det med oplysninger og adresse, det har ikke helt passet sammen. Det er tidlig morgen, og vi sætter os igen i bilen.
Vores mål er at finde adressen på Simones mor, som vi fik på folkeregistret i Bangkok. Dag har fortalt, at vi skal opsøge landsbyformanden, da det thailandske adressesystem er noget kompliceret. ป้าคะบ้านน้องเต็งหมู่16อยู่ตรงไหนน้องเต็งนี่ค่ะเนี่ยจ้ะหมู่16หรือเปล่าหมู่16ตำบลน้องเต็งนี่อยู่ไหนอ่ะหมู่16เหรอคะใช่อ๋อตรงนั้นเหรออยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะบ้านหนองเต็งไปทางไหนคะตำบลหนองเต็งตำบลหนองเต็งแล้วทางซ้ายนะคะโอเค she said turn go further turn left around 4 kilometers 4 kilometers from here yes okay måske det er ham der står ude og laver ris og var det ham คุณพี่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้านนี่อยู่ไหมคะอ๋อคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอคะโอ้ he's the leader of the village he's the leader of the village yeah สวัสดีค่ะ we're looking for this address landsbyformanden forklarer at han faktisk bor på den adresse som vi leder efter. Han bor der sammen med sin mor og far, der aldersmæssigt er noget ældre end Simones mor. Så det kan ikke være din mor. Hun er 63, hende vi hører om her. Ja. Yeah. Og din mor var 52. Yeah. Det følger papirerne. Det kan jo godt være, hun er givet falsk. Lad adressen ikke passer. Does a woman called Titiya by any chance live there? Hun tyder til, at jeg er jude i med her. Nej. No? No. Det er meget forvirrende, det hele der. Ja. Ja. Så der bor altså... Der bor en anden en. Ja, en ældre kvinde end din mor. Ja. Hun kan ikke være din mor. Hun er simpelthen for gammel, lyder det til. Men det er vildt underligt, at det er hans adresse. Ja, det er landsbyformandens adresse. Ja. Ja. Trods forvirringen om den adresse, som vi fik udleveret på folkeregistret i Bangkok, beslutter vi os for, at vi vil tale med hans forældre. Måske kender de noget til Simones mor, Titiya. We are here to search for a woman called Titiya. Lomani Maha, kun tyde Titiya. And we was told that she lived here. Have you ever heard about Titiya? She has? Okay, the woman said yes. Så hun har hørt om din mor? Ja. Yeah. Where does she know her from? Kun jeg rู้จัก Titiya ได้ไง? Been me. Oh, she is a mother, Titiya's mother. She's Titiya's mother? Yeah. Okay. Yeah. She is stepmother. Stepmother? Okay. So det er familie. And is that your mother? Ben Ma. Yes. So Titiya is your half-sister? เป็นพี่ยาเป็นอะไรกับพี่แต่ว่าคนละแม่โอเค she is he is a sister but is a different mother okay so she used to live here ทิดายาเคยพักที่นี่ใช่ไหมเคยอยู่ที่นี่ you yes อยู่ตั้งแต่น้อยเนี่ยโอ้ she live here since she is like a little bit a little baby oh wow Is there any place I can maybe talk to you quietly? Kvinden viser sig altså at være Simones stedmormor. Hun inviterer os indenfor i huset, så vi kan tale sammen. You have raised Titiya? Kun jeg er en kun liang Titiya, ikke? Ja, liang. Har I kørt liang kørt dig til jo? Yes, she raising her and give her education until she finish. So she has been married to Titiya's father? Yeah. Yes. Så din morfar er i live? Ja. We're here because Simone is looking for Titiya. Because Simone is Titiya's daughter. เพราะว่าซิโมนคือลูกสาวของทิติยาอ๋อเป็นลูกของทิติยา Yeah, she said that is Titiya's daughter. She can see that.
คุณยายดูออกไหมคะดูหน้าตาออกไหมเหมือนไหมเหมือน Yeah she says that look like two years Yeah เหมือนเลย Yeah she says that yeah look like two years แต่แม่เขาปากเยอะกว่านี้ but the Tidia's mouth is a bit the lips is bigger Din mors læber har du Ja Can I hug it? Yeah. Yeah. Hug it, can I? Hug it, can I? Hello. Sawasdee. Sawasdee. Yeah, I need to but how many look? She said she didn't know that Tidia has a daughter. She didn't know that. She didn't know. So mistake at her, right? Jun forklarer, at Simones mormor døde kort efter fødslen, hvorefter Jun giftede sig med Simones morfar. Simones mor, Titi Yar, er altså vokset op i huset her. Jun fortæller videre, at Simone har tre ældre halvsøskende. Ifølge Jun forlod Simones mor familien for at finde et arbejde, og derfor er de øvrige tre børn også vokset op her hos Jun og Simones morfar, men ingen af dem bor her længere. Jeg tænker, vi vil rigtig gerne høre Jun, om hun ved, hvor din mor hun er henne nu. Ja, ikke? So I think that we would really like to know if Jun knows where Titi is now. Hun jeg lurer mig, hvor Titi er jo din egen, ikke? Jeg lurer det. Og var jo i regionen. She said she don't know exactly, but like she had heard that she's living in Rayong. She's what? She live in Rayong. Rayong? Yeah. Do you know anybody who's still in contact with Titia? If Simone really wants to meet her mom. Jun fortæller, at en af Titias søskende muligvis stadig har kontakt til hende. Det er hårdt, at man ikke rigtig ved noget lige nu, at man ved, at hun har været det ene og det andet sted, og er ikke den eneste, hun egentlig sådan set har efterladt. Så jeg tænker, at der må være virkelig et eller andet, der altså, hun bare ikke har kunne magte eller et eller andet. Nu er hun på vej der. Er han der? Ja, your grandfather. Er det min morfar? Ja, det er din morfar, ja. Det er... I'm here with Simone. มากับน้องซิโมนภาษาเดนมาร์กเขาเรียกซิโมนแต่ว่าชื่อไทย What is your name in Thai? Sunisa Hansamer. Sunisa. ชื่อสุนิสาฮันซัมเมอร์ And we were told that Titia is your daughter. Titia นี่เป็นลูกสาวของคุณลุงใช่ไหมใช่ Yes นี่เป็นหลาน Yeah this is a granddaughter Can he see it? What is he saying? This is a real grandfather That's what he said Han kan se at du er hans barnebarn Yeah So she looks like Titia He thinks so too หน้าตาเหมือนTitiaไหมคล้ายๆกัน Yes Yeah Can you ask him if it's okay if we hug? Can I give him a hug? หลานกันขอกอดตาได้ไหมอยากจะว่าอะไรจะค่ะ yes นิดหนึ่งโอเคกอดเลยค่ะกอดเลยดีใจไหมได้เจอหลานเดี๋ยวไม่เหมือนเท่าไหร่หรอกตัวนั้นหน้ามันใหญ่กว่านี่อ๋อ that your mother the face a little bit bigger your a bit thin yeah. like this like this yeah Simone bliver budt velkommen i familien med et gammelt thailandsk ritual de hvide armbånd er velsignet af munke og hvert enkelt af dem symboliserer held og lykke fra den der giver det på Thank you.
I dag har været en meget, meget oplevelsesrig dag. Det mest rørende ved det hele var, at min stedmormor, hun fortalte, at jeg faktisk lignede min mor med min læber. Og det er det, jeg bare har gået og ventet på, at finde en, som jeg vil spejle mig i. Og det er lidt svært, at de ikke ved, hvor hun er. At de ikke har hørt noget fra hende. Det trykker lidt i hjertet, men jeg har ikke tænkt mig at opgive håbet. Dag har talt med Simones moster, der fortæller, at hun sidst havde kontakt med Titia for 2 år siden. Dengang arbejdede Titia som opvasker i supermarkedet Tesco i byen Banchang i den sydlige provins Rayong. Derfor begiver vi os igen ud på en 7 timer lang køretur. Nu er der åbnet et nyt spor. Ja. Hvad har det sat i gang af tanker hos dig? Jamen, det har sat nogle tanker i gang, om hun stadig er der. Om hun har det godt, om hun er alene. Hvorfor bekymrer det dig, om hun er alene? Fordi jeg kan ikke forstå, at hun har valgt at tage væk fra det, som vi så i går. Så du tænker, der må ligge et eller andet til grund? Ja. For at man vælger at tage væk derfra? Ja. Jeg er nok også bange for, at hun ikke rigtig har noget indhold i sit liv. At det er meget tomt, og det eneste, hun gør, det er arbejde. Hun har jo ikke rigtig noget familie. Hun har ikke kontakt til noget, og sådan, så hun må være et eller andet sted ensom. Det er i dag, at vi skal ud og kigge igen efter din mor. Ja. Ud fra det, vi fik at vide af hendes søster. Ja. I det her område ligger der kun et supermarked, der hedder Tesco. Ja. Så hvis din mor stadigvæk skulle arbejde der, så vil jeg faktisk gerne have, at i dag tager jeg afsted alene. Og så bliver du her på hotellet og venter. Fordi først og fremmest så vil jeg jo gerne sikre mig, at det er din mor, hvis vi finder hende. Og derefter så vil jeg også gerne for hendes skyld være sikker på, at hun gerne vil mødes med dig. Og så håber jeg jo, når nu vi tager ud her til Tescoen, så håber jeg jo, at vi dels finder din mor, og at hun gerne vil mødes med dig. Men jeg håber også, at vi får afklaring på nogle af de spørgsmål, vi har. Så vi måske kan, det måske på en eller anden måde kan give mening. At du er født, hvor du er. At hun har opgivet den adresse, hun har opgivet. Ja. Og at vi ligesom har kørt det halve af Thailand rundt for at lede efter hende. My name is Tite. I'm from Danish television. I'm here because I'm looking for someone called Titia Hansamer. You know, she knows her? รู้จักไหมคะ? รู้จัก. Titia ใช่ไหม? Titia.
She said she know the person who named Nitya. It's not Nitya. Jeg tænkte, at det er fint nok, så får jeg en stille og rolig dag, og så kan jeg nyde, at jeg er her. Men man nyder det jo slet ikke, som hvis man var på ferie. Det var overhovedet ikke det samme, og man er jo helt alene. Altså, der er ikke noget, noget sjovt ved det. Så det var meget langtrukne at være alene. Kom nu, find hende, find et eller andet, ikke? Eller og følelsen af, at man har lyst til at græde, og man gik jo bare et lille nervesombrud her. But nobody works here who's called Titiya Hansamer. Medarbejderen fortæller, at den Nitya, hun kender, ikke længere arbejder her. Hun ved, at Nitya nu arbejder som opvasker på en nærliggende restaurant, der hedder Longor. Hun giver os adressen. Is it normal that you change so many letters in the name? I mean, in Thailand it's quite often that we change the name. Yeah, because okay. We follow by luck. If we think that if sometimes fortune teller said, oh, your name is bad, you should have this character in your name, you should change it. And then sometimes some people change the name. So maybe the change of the letters in the name can give you luck? Yes. Oh yeah, we have the same thing in Denmark. Men nu hvis de så ikke finder hende, så kunne jeg lige så godt have været med, i stedet for bare at gå her. Hvad så hvis de så får at vide, at hun ikke er der? Tager de så hen til et andet sted med det samme? Eller tager de her hjem og så pakker vi, og så skal vi afsted igen? Eller, altså, jeg vil rigtig gerne vide, hvad der skal ske. Så det er rigtig hårdt, ikke det der med ikke at vide, hvad det næste. This is a sign of. That's the sign of the restaurant. That one. Yeah, the restaurant. So it's down this street. Yeah, this sign. Hello. Sabika. Sabika. My name is Ditte. I'm here because I'm looking for a woman called Titiya Hansamer. And I was told maybe she has worked as a dishwasher here. Oh. Hi, huh? And maybe her name is Nitya. Oh, ชื่อเขาอาจจะชื่อนิติยาก็ได้อายุเท่าไหร่ How old is she? Around 50. 50ประมาณ50ประมาณได้ Okay. Oh, he said it's around that. Okay. That so he knows her. She used to work here. คุณพี่รู้จักใช่ไหมรู้จักอ๋อ Yes. Okay. Where is she now? Does he know that? ทราบไหมคะพี่เขาอยู่ไหนแต่ก่อนอ่ะทำไปนี่แล้วก็แกย้ายไปAroy? Aroy? Whereabouts is that? Just over here? Yeah. Okay, just around the corner? Yes. Okay. Khapun ka? Oh, he said nearby the red light. Okay. Yeah. Perfect. And then just around the corner over here? But I don't know how far. Okay. But he said around the red line. The restaurant should be around here then. Yeah. Oh, here this sign, Aroy. So this is Aroy. Yeah. Sawadika. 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 Vi fortæller hvorfor vi er her, og ejeren bekræfter, at en kvinde med det navn arbejder her på restauranten Aroy. Vi bliver inviteret indenfor. Da hun først møder på arbejde klokken 14. Hello? Yeah, maybe it is. Hello? Sawadika. My name is Ditte. I come from Danish television. Are you Titiya Hansamer?
Yes. Yes. Could I talk to you? Maybe over here? ขอคุยด้วยนะคะเชิญนั่งค่ะ I'm here because someone in Denmark is looking for you. เรามาที่นี่เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาตามหาที่อยู่อะค่ะ Did you give birth to a baby girl in 1996? Yes. That girl has become a woman. ตอนนี้น้องคนนั้นนะเขาโตเป็นสาวแล้วนะ And she's looking for you. เขากำลังตามหาแม่อยู่ She would really like to meet you. เขาอยากตามเขาอยากเจอแม่มากเลย Would you like to meet her too? อยากเจอไหมอยากเจอ Yes. Are you okay?Yes. Yes. She's very beautiful. น้องก็สวยมาก And she has your lips. เขาบอกว่าน้องนี่ปากเหมือนแม่สวยด้วยดีใจ She said she really happy. It's okay. It's okay. ไม่เป็นไรค่ะร้องไห้ได้เลยThis is the birth certificate. อันนี้เป็นใบเกิดของน้อง Yeah. ดีใจอ่ะ Yeah. ถ้าร้องก็ร้องออกมาเลย This girl's name, Thai name is Sunisa. Her Danish name is Simone.น้องเขาชื่อภาษาไทยชื่อสุนิสานะแล้วก็ชื่อภาษาเดนมาร์กชื่อซิโมน And she's been worried about how you've been and she really wanted to meet you So you really want to meet her อยากเจอมากเลยใช่ไหมSkal vi lige gå ud på altanen? Ja. Nu skal du høre. Vi tog jo ind til Banchang, og vi tog ind til Tesco, hvor vi havde fået videre, at din mor arbejdede. Og det lykkedes os faktisk at finde hende. Virkelig? Mhm. Hun arbejder inde i Banchang, og hun har også arbejdet på Tesco. Men nu arbejder hun på en anden restaurant, og jeg har snakket med hende, og hun vil gerne møde dig. Og hun har fortalt mig, at hun har tænkt på dig, lige siden hun fødte dig. Ja. Hun var så glad for at høre, at du gerne vil se hende. Jeg har simpelthen gået og frygtet det værste. Det kan jeg godt forstå. Hvor er jeg glad. Hvor er jeg glad. Det kan jeg godt forstå. Og det er faktisk sådan, at jeg har taget hende med. Ja. Så når du er klar, så synes jeg, vi skal gå op. Ja. Og møde din mor. Ja. Er du klar? Er du? Nej, eller jo, eller... Jo, jo. Ja. Okay. Det var godt. Kan du holde sig? Ja. Jeg synes ikke, jeg kan se hende. Jeg står lige derovre. Hallo? Hallo?
jeg kan bare se, at vi ligner hinanden. Både øjnene og næsen og munden og kinderne. Og... Jamen, jeg er så glad. You're happy? Yeah, me too. At the hospital. Ja, Mærker bare, ให้ลูกก็ตอนนั้นมันก็ลำบากอยู่เนาะพ่อก็ทิ้งต้องหอบลูกทำงานก็กลัวลูกจะลำบากไง What about my dad? He's not the same dad as to the three other children, right? ใช่ You're not with him anymore, right?Okay, that's okay. You're alone. Yeah, she lives alone. Hun har gået igennem så meget. Altså, at hun også har haft et hårdt liv. Og hun er en fighter. Jamen, jeg er så stolt af hende. Jeg er så stolt af hende. Altså, hold nu op, hvor har hun gået meget igennem. Og det der med at få svar på alle sine spørgsmål. Altså, det... Så kan man jo ikke være mere tilfreds, altså, så man har sgu ikke noget at være ked af i livet lige nu. For a family to our beautiful Thai daughter. Simone Sunisa has since she was very small, sincerely wanted to know more about her biological family. She asked a lot, but we have not been able to provide the answers she searched. Really hope that it might be possible that we could also meet with her Thai family. They want to meet you one day, maybe. All our love, Bjarne and Lotte. Jeg kommer aldrig til at glemme den her dag. Det har virkelig, virkelig... Det har virkelig aldrig troet ville ske, det her. Jeg er helt mundlam over, at jeg tror ikke rigtig, det er gået op for mig. Jeg er bare en stor glad smiley her. Yeah.